Goddag og velkommen til Vild med Jetstrøm. I dag skal vi snakke lidt om, hvordan jetstrømme opstår, og hvad det er med det der varme og kolde luft. Jeg har taget varm luft og kold luft med i dag, og når de to mødes, sådan her, så skulle man tro, at de ville blande sig og blive til lækker, lunken luft. Men det gør de ikke. Nej. Den kolde luft ligger sig under den varme luft, og den varme luft ligger sig over den kolde. Og det sker altså rimelig drastisk, fordi den kolde luft presser sig ned under, og den varme luft skyder op i vejret. Og så forekommer der en kæmpe stor storm! Ja. Og denne storm, den gør altså, at vestenvinden bliver meget kraftig. Meget kraftig vestenvind. Og denne vestenvind, det er altså den polariske jetstrøm. Polarisk jetstrøm. Ja. Hvis vi nu forestiller os, at der er et fly her, som skal flyve fra Europa til Amerika. Europa ligger i øst, og Amerika ligger i vest. Og hvis vi skal have et fly til at flyve den her vej, fra øst til vest, så er det rigtig svært på grund af den her jetstrøm. Så det er som, hvor vi flyet måske bevæger sig med den her hastighed. Det er den rigtig svært ved. Til gengæld, hvis den skal tilbage til Europa fra Amerika, så siger det og sådan der. Fordi også, der er også tidsforskel og sådan noget. Det er meget smart. Men udover det, så kan vi altså forestille os, at det her, det er jetstrømmen. Og når den bevæger sig fra vest til øst, så vil der være nogle bølger, fordi det er der jo på den nordlige halvkugle. Så flyet, det vil altså ikke flyve sådan her. Det vil tværtimod flyve sådan her. Ja, det lægger vi jo ikke mærke til, når vi sidder i flyveren. Men det er altså sådan, jetstrømmen fungerer. Der er bølger. Den er kraftig. Og her, der vil den ikke rigtig frem. Det kan den ikke så godt. Det var vildt med jetstrøm for i dag. I kan bygge det her fly derhjemme. Man skal bruge en lineal og en grøn tus. Så sætter man den sammen sådan her. Se her. Så har I jeres helt eget fly og jetstrøm. Tak for i dag.